engang forbudt for uvedkommende. Det kunne have været et godt parkoursted. Satans. Ja. Så. Gud. Hvorfor snakker jeg med mig selv? Det giver ikke nogen mening, det her. Det er smukt. Og solen. For helvede. Nej. Nej. Jeg må bare gå tilbage igen. Bliver jeg selvfølgelig ramt af en tidsel på turen. Hvorfor lige turen? Den tog, der er længst. Fuck. Det sidder sgu fast, tror jeg. Så vi skal den ud. Det går. Meget bedre. Wow. Shit. Det er sygt, mand. Sådan et godt parkour, så. Ja. Det var så det. Wow. Det var tæt på. Sker det? Okay. Nok lidt overdrevet, men wow. Sindssygt. Jeg kan godt lide det her sted, det er bare parkour-agtigt. Jeg elsker at lave parkour. Wow, det er fedt. Nu skal vi på den anden vej ned. Ja, nu. Wow. Nå. Wow. Okay. Køge Marina. Fedt sted. Det er nogen, der synger. Vent, det er børn. Fuck. Så skal jeg løbe. Jeg hader, når der kommer nogen, der går med hunden. Fordi jeg har en frisbee med. Hvis hunden får på den, så er jeg fucked. Okay, lad os se. Okay. Det er intens. Der kan man lige se mig, hej.